navn det er Line Dahlen. Jeg er indehaver af Dahlen Sportsbehandling. I min verden så er kormuskulaturen absolut den vigtigste muskelgruppe vi har. Det er den muskel der beskytter vores ryg. Den giver os en bedre balance. Og den giver os en rank og en sund holdning. Udfordringen med kormuskulaturen er at den ofte er rigtig svær at skulle aktivere. Så jeg vil vise dig hvordan man kan aktivere sin core og lave trænen stærk, så du får beskyttet din ryg, får en bedre balance og en rank og sund holdning. En måde man kan lære at aktivere sin core på, det er ved at bruge en fitnessbar. Sådan som den her. Man sidder på fitnessballen, sørger for at dens knæ er i cirka 90 grader, akkurat som vores ankler. Lægger hænderne på skuldrene, gør sig svag i ryggen og ruller tilbage. På den måde aktiverer vi den nederste del af vores mave, det der ligger under navlhøjde. Brystet fremad, det eneste der bevæger sig er vores nederste del af maven. Vores knæ er stadigvæk i 90 grader. Og vi ruller frem og tilbage. Hvis man ikke har en fitnessball, kan man også lære at aktivere sin core, mens man ligger på gulvet. Man går ned på knæ og albuer, ruller ryggen i en svajrig position, og ruller den tilbage, ligesom på vores ball, hvor ryggen den er rettet ud. Svajrig og tilbage. Ligesådan gør vi også, når vi skal træne planke, hvilket kommer til at se sådan her ud. Det ser vi mere på, når vi kommer til træningsprogrammet.